Danske bilister kan ikke finde ud af at køre i tosporet rundkørsel. Ikke dig selvfølgelig. Alle de andre bilister. Men problemet vedrører også dig, for det sinker trafikken. Så her er en film, der forklarer, hvordan man gør. Kære anden bilist. Det er ret enkelt. Med mindre færdselstavler og afmærkning siger noget andet, gælder to regler. Brug højre spor, hvis du skal ud af første vej. Brug sporet med bedst plads, hvis du skal ud af en af de næste veje. Du behøver ikke være bange for venstre spor, for du skal nok blive lukket ud igen. Så prøv en gang at tage det venstre spor. Det bider ikke.